Minlift LS1 er et enmandsbetjent løfteværktøj, udviklet til professionel brug i lifte. Værktøjet gør det lettere at montere rør og andre tunge emner opad under lofter, uden at gå på kompromis med sikkerhed eller arbejdsmiljø. Det er et todelte løfteværktøj, kan løfte 200 kg per søjle, i alt 400 kg, og betjenes af én person, hvilket gør den til et robust og tidsbesparende værktøj til arbejde i lifte. Minlift passer til de fleste lifttyper og er batteridrevet, så der ikke er behov for tilslutning til elnettet. Med uskiftelige emneholdere, individuelt justerbare søjlehøjde, nem positionering på både X- og Y-aksen samt streglaser guides, tilbyder Minlift en yderst fleksibel løsning til montering af tunge og besværlige emner i lofter. Minlift placeres på liftens gulv og fastgøres sikkert til rækværket for maksimal stabilitet og sikkerhed. En indbygget sikkerhedsforanstaltning forhindrer, at stropper, der ikke er løsnet fra det monterede emne, hiver i emnet, ved at hver løftesøjle løsner sig fra sin base. Med Minlift bliver arbejde i lifte lettere, sikrere og mere fleksibelt end ved manuel håndtering af emner til montage i loftet. Besøg minlift.com for detaljeret information og specifikationer.